Det er færdigt, når vi skal have sommerfest. Oh. Sådan der. Hvor skal jeg nu sætte det til henne? Ej, der må der være en nemmere måde at gøre det her på. Det er der faktisk. For her i HiFi-klubben, der sælger vi også udendørs højtalere. Altså højtalere, der er specifikt er lavet til at sidde udendørs hele året rundt. Og navnligt her om sommeren, hvor man jo gerne vil servere lidt god grillmad for sine venner og sørge for lidt hyggestemning i form af den gode musik. Og det er netop nøgleordet god lyd, god musik. Tag for eksempel det her sæt fra engelske Bowers & Wilkins BRV AM1. En fed tovejs udendørs højtaler med slavebas, som sikrer dig hi-fi og masser af fylde på terrassen om sommeren. Den er vejrbestandig og kan tåle vind og vejr, sol og regn, eller som jeg plejer at sige, en dansk sommer, ingen problemer. Den er super nem at montere. Der følger to beslag med, som du starter med at sætte op, enten på muren eller op under udhænget, eller hvor du har tænkt dig at sætte den op. Og her der monterer du faktisk højtalerkablet. Så ligger der en lille forbindelse inde i beslaget, som gør, at når du så kommer med selve AM1-højtaleren og skruer den fast med den her nøgle, jamen så har du lagt forbindelsen, og højtaleren er monteret. Herefter kan du justere på vinklen på højtaleren, så du kan få den til at spille i den retning, du nu ønsker. Og det gør faktisk også, at fordi den har den her skruenøgle, du kan stille den på, så kan man tage højtaleren ind for vintersæsonen, hvis man vil det. Vil man have et billigt alternativ til BRV'en, så findes der også modellen Out 6 fra danske Argon Audio. En fed lille udendørshøjtaler, som ligesom den anden kan sidde året rundt udenfor. Monteringen af dem er altså ikke helt lige så nem som BRV AM1'eren, men lyden, den fejler bestemt ikke noget. Fælles for begge højtalersæt er, at de skal sættes til det, der hedder en streamingforstærker. En streamingforstærker, som man placerer indenfor i huset. Med den medfølgende app kan du altså styre din udendørshøjtaler, og med et enkelt tryk på play på din telefon, så kan du sidde på terrassen og sætte lyden i gang. Det er altså slut med at rende frem og tilbage, hver gang man skal skifte sang eller skrue op eller ned. Når du kan være i nuet og nyde din grillmad sammen med dine venner. Og vigtigst af alt, hi-fi-lyden, den er sikret til sommeraftenerne. Er du ikke overbevist, så synes jeg, du skal stikke ned i din lokale hi-fi-klubben og få en demonstration på en af vores to udendørshøjtalermodeller. Vi ses!